Denne film handler om kernefamilien igennem årene. Hvordan vi er gået fra at bo på landet og til at bo i byerne. Den beskriver, den familie, søskende flokke er gået fra at være store, og der er mange børn, der skal arbejde, til at man får børn, som ikke skal arbejde i marken. I 1864 blev Danmark for alvor en nationalstat, hvor næsten alle følte sig danskere og talte dansk. Selvom Danmark på det tidspunkt var blevet et fattigt land, kom folkene efterhånden på den gode side af sultegrænsen. Indtil da havde halvdelen af befolkningen været ramt af absolut fattigdom. Det var svært at opretholde sundheden. Folketallet steg fra ca. 1,8 millioner fra 1870 til 4,5 millioner i 1960. På grund af forbedrede transportmidler væltede det ind med korn på det europæiske marked fra både USA og Rusland. Derimod holdte mejeriprodukter prisen, og det gjorde, at mange landmænd skiftede fra kornproduktion til animalsk produktion. Landbruget overlevede i kraft af statsstøtte og ved at gå over til maskiner i stedet for menneskelig arbejdskraft. Selvom landbruget var det førende erhverv, oplevede byerhvervet fra omkring 1870 en stigende vækst. Tekstilbranchen og jern- og metalbranchen leverede maskiner til landbruget. Venstre kom til magten i 1901, men allerede i 1905 blev partierne splittet. Det nye radikale Venstre dannede i 1914 alliance med regeringsbærerne under det radikale Venstre ledelse. Da de to partier igen dannede regering i 1929, var magten ændret, så de fik en socialdemokratisk statsminister. Han styrede Danmark i 1. verdenskrig, 1930-kriserne og noget af 2. verdenskrig. Det lykkedes ham at holde Danmark uden for 1. verdenskrig, og i 1933 lavede han en aftale mellem regeringen og Venstre, sådan at landbruget fik økonomisk hjælp. I 2. verdenskrig, da Danmark blev besat af tyske tropper, besluttede regeringen at samarbejde med tyskerne. På grund af pres fra modstandsbevægelsen holdt det ikke hele krigen, men Danmark kom igennem det uden alvorlige menneskelige eller materielle tab. I den kolde krig og atomtrusler blev Danmark medlem af Venstreblok ledet af USA, og i 1949 blev en lang tradition brudt, fordi Danmark også blev medlem af det militære samarbejde NATO. Venstre og det konservative Folkeparti fik gennemført en lang planlagt ændring af grundloven, som var, at tronfølgen blev ændret, sådan at en kvinde nu også kunne arve tronen. Familiemønstret ændrede sig, da industrialiseringen begyndte. I landbruget begyndte kvinder at arbejde mindre på gården. Unge kom på højskole. Det var lige meget i hvilken husstand man ser, så har man tjenestefolk til at gøre de nødvendige arbejdsopgaver. Mange opgaver forsvandt i husholdningen og blev erstattet. Det var nu et problem med, hvad de unge ugifte piger skulle findes som fornuftigt arbejde. Man gav der lov til, at de unge ugifte piger måtte tage sig en uddannelse, så de kunne falde tilbage på, hvis de ikke blev gift. Allerede fra 1857 havde ugifte kvinder over 25 forskellige rettigheder. De havde flere og flere rettigheder gennem de følgende 50-60 år. Og efter de år havde mænd og kvinder de samme rettigheder. For arbejderfamilien handlede kampen om kvindens egen og børns overlevelse. Ordentlig løn og arbejdsforhold var derfor det vigtigste krav. De mennesker, der vandrede fra landet for at blive byarbejdere, kom næsten udelukkende fra husarbejdere og landbrugsarbejdere. Mænd og kvinder fra landbruget var vant til at skulle arbejde uden for hjemmet, og når der kom børn, måtte de så hurtigt som muligt lære at hjælpe til med at forsørge. Det var ikke helt ualmindeligt, at kvinder og børn samtidig måtte forsørge sig selv, hvis manden var ude at arbejde i en længere periode et andet sted. Manden skulle forsørge sin familie alene, med et krav om 8 timers hvile, 8 timers søvn og 8 timers fritid sammen med familien. Det familieideal, som afspejler sig i disse krav, lå nok tidligt nok træk fra borgerskabsfamilien. Men arbejderfamilien adskiller sig ved ikke at omfatte tjenestefolk. Efterhånden som arbejdernes krav blev opfyldt, opstod derfor et helt nyt familieform, kernefamilien. Den opstod af far, mor og børn, og havde den opgavefordeling, at manden sørgede for at tjene pengene, og det var flovt for manden, hvis hans indtægter var for ringe til, at det kunne lade sig gøre. Efterhånden som arbejdslønningerne steg, var det vanskeligere for tjenestefolk, hvis denne familieform steg til næsten hele befolkningen. Meget af hjemmets opgaver blev erstattet af husholdningsmaskiner. Det blev mere normalt at få en søskendeflok på 6-8
i 1970'erne, og 100 år efter var det mest normalt at få en søskendeflok på 3-4. Børn overlevede de første leveår og holdt længere.